Og jeg synes, vi skal prøve at kigge på, hvordan står det til globalt, altså ude i verden, i forhold til i Danmark. Ja. Hvis vi kigger på ude i verden, så kom der en meget foruroligende analyse her i 2017, som viste, at der var sket et fald i sædcellekoncentrationen over de sidste 40 år på 50%, altså en halvering, og det var meget skræmmende. Det vil sige, at man var gået fra 97 millioner per milliliter, det lyder voldsomt, men det er det, der er det normale, og så var man havnet nede på 47 millioner per milliliter. Det man så også gjorde i den analyse, det var, at man gik ind og sagde, okay, der forsvinder en masse sædceller i koncentrationen. Er der forskel på før 2000 og efter år 2000? Altså, er der nogen forskel i takten, hvorpå koncentrationerne falder? Og det var der. Sådan så op til år 2000, der var der et årligt fald på ca. 1,1%, men fra 2000 og frem efter, så accelererede det, så forsvandt der ca. 2,6% af sædcellekoncentrationen år for år. Og hvis man så laver noget matematik, så kan man jo sidde og sige, hold da op, hvis vi så laver en ny analyse om 40 år, så er vi jo alle sammen infertile. Så let er det ikke. Men der er ingen tvivl om, og man diskuterer stadigvæk, jamen, kan man virkelig stole på den analyse? De store herrer, som ved en masse om sæd, debatterer det fortsat, men jeg tror, alle er enige om, at sædkoncentrationen har aldrig været lavere i verden, end den er i dag. Det var globalt. Hvis vi kigger på Danmark, så har vi jo haft nogle specialister på Rigshospitalet, frem for alt Niels Jørgensen, som har lavet de her værnepligtige undersøgelser, hvor han har indkaldt 300 værnepligtige hver eneste år til at komme og aflevere en sædeprøve. Og der er det interessant at se, at der ligger vi nogenlunde konstant, men konstant dårligt. Fordi man kan sige, det virker som om, og det kan vi også se ved Finland, at der hvor finnerne lå faktisk rigtig, rigtig godt selv før i tiden, der er de ved at nå det danske niveau. Så du kan sige, globalt ja, et voldsomt fald. Nationalt rimelig stabilt over de sidste 25 år, men stabilt dårligt. Og hvad betyder det? Jamen det betyder, at 35% af de her unge værnepligtige, de har en nedsat kvalitet, som man kalder det. Og at 16% ligger under det tal, man skal ligge på for at opfylde reglen for en normal sædcellekoncentration. Det er 16 millioner per milliliter. 16% ligger under det, og kun godt og vel 20% ligger oppe i det grønne felt, hvor man siger supersæd. Det er, som det er i dag. Ja. Nu taler du om grænserne for sædkvalitet. Vil du ridse dem op for os? Hvornår er vi supersæd, hvornår har vi almindelig sæd, og hvornår har vi. Så du kan sige, når man taler om sædanalyse, hvad er så det? Jamen det er jo, hvor mange sædceller er der, hvordan bevæger de sig, og hvordan ser de ud. Med hensyn til, hvordan de ser ud, så skal man jo være klar over, at der er et kæmpe spild i naturen. Så det vi egentlig forlanger, det er bare, at 4% af alle de der millioner sædceller er normale. I forhold til bevægeligheden, jamen, så kan de jo ligge helt stille, så får de et 0, eller de kan være meget gode svømmere, så hedder det 4, og så har du alt det indimellem. I forhold til koncentrationen, der laver man en ny analyse hver cirka 4. år, hvor man går ind og kigger på et stort antal mænd i hele verden, og ud fra det går man ud og kigger på dem, der ligger lavt. Man sætter et cut-off for lavt. Det varierer lidt. Nu er det 16 millioner per milliliter. Hvis man ligger under det, så ligger man under Verdens Sundhedsorganisationens tal for normal sædkoncentration. Det vil sige, at hvis man kommer som mand hos jer, for eksempel på Borgen, og får lavet en sædanalyse, og man får at vide, at den er 20 millioner per milliliter, hvis man går til sin praktiserende læge, så vil han klappe i sine hænder og sige, flot, WHO-kriteriet er opfyldt. Men vi andre og I, som ved, at der skal noget mere til at lave barn inden for et år, vil sige, ja, du ligger over WHO, men du ligger for lavt i forhold til at lave barn inden for et år, for der skal vi op på 40 millioner per milliliter. Så de 16, kan man sige, er bare et udtryk for det, der hedder den laveste percentil i verden, hvorimod de 40, det siger noget om det, der hedder time to pregnancy. Den tid, det tager at lave barn med en sund, rask kvinde, som har regelmæssige ægløsninger. Og der skulle man gerne ligge over 40. Og husk lige, hvad jeg sagde i starten, at hvis man kigger på gennemsnitstallet, så var det altså faldet i verden fra 97 millioner til 47 millioner. Vi nærmer altså os meget stærkt et niveau, hvor det kommer til at tage længere tid, og for nogle par kommer de til at få hjælp, hvis det her fortsætter. Vi ligger allerede tæt på grænsen på de 40 millioner. Ja, og er det total antal celler, eller er det progressiv motile, det her var sædcellekoncentration i million per milliliter, man har kigget på.